Hej alle sammen, vi vil gerne ønske jer glædelig jul hjemme i Danmark, og så kunne vi rigtig godt tænke os at vise jer noget. Ja, fordi vi holder jo jul her på Maldiverne, og det er altså lidt anderledes, og det vil vi rigtig gerne vise jer. Så kom med! Som I kan høre, så er der skruet godt op for julemusikken, og samtidig så har der altså pyntet op med både snemænd og lys og det hele her i restauranten. Og der er endda flæskestegsgris i dag. Og nu skal I se, hvad vi gemmer herude. Vi har nemlig haft rigtig hyggelig fællesmiddag i dag. Kan I sige hej alle sammen? Det var lige lidt her fra Maldiverne af. Vi håber, I har en skøn jul hjemme i Danmark. Glædelig jul!